synes jeg, at I skal have lov til at sidde og slappe lidt af her, ikke? Også derhjemme for øvrigt. Fordi jeg har altså noget, jeg gerne lige vil fortælle jer. Altså, ja, det er ikke, fordi det er ikke mig, der sådan har formet ordene. Det er Robert Arnold, der har skrevet dem, og Amdi Ries har lavet musik til. Men jeg skal altså fortælle dem om, hvordan det kan gå, når man er til bal. Ved et fagforeningsbal i fjor, mødte jeg en styrmand, som hed Mor. Efter ballet skulle vi følges af. Og så sagde jeg, ved de hvad? De varme lande, dem er jeg bidt i. Jeg vil så gerne ned og se Tahiti. Så sagde styrmanden, tag med mig. Vi skal afsted i aften samme vej. Jeg får dig skjult i kahytten, så kan det gratis komme over pytten. Og før jeg rigtig kunne fatte spor, var jeg pludselig blevet bragt ombord. Mor, han sagde til mig, lille skat, gem dig i kahytten dag og nat. Ingen må se, jeg har en pige med. Gå bare hen og læg dig ned. Der lød en tuden, så lettede skuden. Jeg sagde farvel til Danmark gennem ruden. Med sidste glimt af det gamle land, så stod jeg i ret og sang du danske mand. Så spurgte styrmanden bange, du kan vel andet end at synge sange. Så blev jeg flov, og så sagde jeg, det har jeg aldrig spekuleret på. 4 dage efter spurgte jeg, tror du snart Tahiti nærmer sig? Mor, han svarede med tålmodighed, når vi sikkert snart derned. Og med Tahiti i sted i tanken, blev jeg fortrolig med min styrmands pjanken. For når man selv er på åben vand, forstår man sømænds tankegang på land. Der er så trist på Atlanten, at man kunne blive forelsket i sekstanten. Så det var heldigt for styrmand Mor. Hun havde frisk forsyning med ombord. Jamen, man forsoner sig med meget nu. Man ved, Tahiti ligger udenfor. Der gik 20 dage mindst på rad, hvor vi delte køj og mad. Vi elskede hit op og bølger stoppe, og jeg var oppe skifte viser nede, når blot han viskede sit gården. Var jeg som leer i hans hulehånd. Han var så lykkelig ved tanken at være 1000 mil fra skamlingsbanken. Skønt jeg var blind med som passager, så fik jeg fuld forplejning, som de ser. Men en skønne dag, så ventede jeg. Helt forgæves Mor skulle vise sig. Pludselig kom der en kaptajn og sagde, hvem er de? Hvor er de fra? Hvad gør de her på den stolte skole? Jeg svarede lige på nippet til at tude. Tag til Tahiti med styrmand Mor. Så sagde kaptajnen, ved I hvad jeg tror? De er en dum lille fregne, og sådan tror de kommer nogen vegne. Hvad dælen tror de sejler med?